Så er vi der. Jeg lægger mit oplæg i slipstrømmen af Adil, og der bliver helt sikkert også overlap fra de andre oplæg, vi har hørt, så vi nu bevæger os fra børnehaven og over i skolen. Jeg har nemlig, som Claus sagde, lavet en PhD om skole-hjem-samarbejde, som er set fra forældrenes perspektiver. Det er det, der er særligt ved den. Jeg har undersøgt på den ene side, hvordan skolen involverer forældrene i børns skolegang. Hvad er det, der kræves, forventes og opfordres til? Og på den anden side, hvordan forældrene involverer sig selv. Hvordan de handler på skolens krav og forventninger. Altså hvilke handlinger, der kommer ud af de her krav. Noget af det, som jeg har været optaget af i min forskning, det er, hvilken betydning som opdragelsen har i den forbindelse. Og jeg har spurgt, ligesom, hvad er det for en type opdragelse, men også familietype, som skolen tager udgangspunkt i og værdsætter, når den involverer forældrene. Og hvordan passer dagens skole-hjem-samarbejde egentlig ind i forskellige forældres opdragelsesprojekt og i de hverdagsliv, som de lever? Det var et spørgsmål, som jeg udforskede hen over et feltarbejde hen over et helt skoleår. Det var 2013-2014. Der var ude på to folkeskoler, en på Nørrebro og en på Frederiksberg. Dem refererer jeg til som grøn klasse og blå klasse i det, som kommer. Det gjorde jeg på den måde, sådan meget overordnet fortalt, at jeg skulle indfange forældreperspektivet. Og jeg blev oprettet som forældre i begge klassers forældreintra. Det var indskolingsklasser. Så jeg ligesom modtog hele skoleåret igennem alt det, som de andre forældre også modtog. Og derudover så deltog jeg i alle deres forældremøder, deres skole-hjem-samtaler. Jeg interviewede forældrene og lærerne, og jeg kiggede på intrastatistikker. Og det, som jeg har fundet i min PhD, sådan ultrakort fortalt, det er, at for det første, så er det jo meget forskelligt, hvordan forældre de oplever og håndterer det her samarbejde. Om det på en måde opleves som en naturlig del af opdragelsen, som man måske er som dem her over til venstre, som bare står klar med rundboldbattet og friskbagt kage, når skolen beder om det. Eller det kan også være, at det opleves lidt mere sådan grænseoverskridende, som dem her over til højre, der står lidt mere med hænderne i lommerne, og ikke er helt sådan så på. Og derfor så skal mit oplæg handle om, altså hvordan opdragelse af forældreskab, det er noget, som forældre gør forskelligt. Altså jeg lagde mærke til, at ministeren hun siger meget vi forældre, og det har jeg også set, at hun gør indimellem, når hun udtaler sig. Så jeg får sådan lyst til at differentiere det der vi, fordi opdragelsen netop er så forskellig for forældre. Ja, og det skal også handle om, hvordan at al opdragelse jo så heller ikke er lige meget værd, når forældre de i dag involveres i skolen. Jeg indleder min afhandling med den her forside, og det gør jeg også i dag, fordi den udgør sådan rigtig godt afsæt, synes jeg selv, for det, som jeg skal sige noget om, og for det, som min forskningsinteresse den udspringer fra. Jeg faldt over den tilbage i 2011, så det vil være nogle år siden. Men det var simpelthen fordi, det, der sprang i øjnene på den her forside, det var, at hun udtaler, jeg har aldrig misset et forældremøde. Og jeg synes, det var meget interessant, at når Helle Thorning-Schmidt her var hun statsminister, når hun modtog den her kvindepris fra alt for damerne, så er det ligesom det, der bliver trukket frem. Det er selvfølgelig meget typisk, når kvindelige ledere de skal begrunde, hvordan de kombinerer karriere og familie. Men det var ligesom det her med involvering i skolen, og hun bliver interviewet om det, og fortæller også, hvordan det er meget, meget vigtigt for hende at være involveret i hendes børns skolegang. Hun prøver for så vidt at være nærværende, når hun kommer hjem fra arbejdet, så skal man lave lektier, og man skal deltage i alting. Så siger hun også, at man skal hele tiden gøre sig umage. Man skal lytte til sin dårlige samvittighed, og man skal gøre sig umage for hele tiden at være og gøre det bedre som forældre. Så det handler om at prioritere, kan man forstå. Og jeg synes, at forsiden den illustrerer godt, hvordan skolen i dag står meget centralt i forældreskabet. Altså hvor forældre af staten igennem opdragelsen forpligtes på at levere det gode skolebarn og selv blive gode skoleforældre, sådan som Niels Kryger herudefra så godt har sagt det. Men først og fremmest, så synes jeg, at den siger noget om, hvad der er det gode og hvad der er idealet i dag. Nemlig en høj grad af involvering. Altså hvor det ikke at involvere sig i skolen, det er det samme som at være dårlige forældre, eller som den svenske familieforsker Lukas Forsberg har sagt, det er et udtryk for very bad parenting.
Ja. Og endelig så er der her også et budskab om, at det gode, det er et spørgsmål om at tage de rigtige valg og tage sit ansvar på sig. Og jeg vil prøve at vise jer, at det her med at tage de rigtige valg i den her forbindelse, det ofte ser ud til at være et spørgsmål om strukturelle betingelser og muligheder for at deltage. Ja, når de strukturelle betingelser og muligheder for at indgå i skole-hjem-samarbejdet, det er relevant at interessere sig for, så er det fordi, at forældre i dag involveres i børns skolegang mere end nogensinde, som han er jo også peget på. Og så apropos det der med tiden, som vi snakkede om før, så mener jeg jo, at der er statistiske undersøgelser, der viser, at forældre bruger mere tid end nogensinde på deres børn, og så har de måske taget den fra noget andet, men at forældre bruger virkelig meget tid sammen med deres børn. Hvor forældre de tidligere har skulle kæmpe for at få indflydelse i skolen, så omtaler vi dem i dag sådan helt selvfølgeligt som nogen, der er aktive medspillere, som ressourcer for læring. Vi omtaler dem som nødvendige for, at undervisningen den overhovedet kan lykkes. Og de tildeles i stigende grad ansvar, som Hanna jo også har sagt det så godt, for at den gør det. Det sker mere og mere igennem den digitale kommunikation på forældreinter, som jo har skabt de her sådan grænseløse muligheder for og involvere og ansvarliggøre forældre. I tillæg så fremstilles forældrene ofte som sådan en slags løsning, når det gælder at løfte de svageste og udligne de sociale forskelle i elevernes præstationer. Altså hvis vi bare får alle med, hvis vi bare får lært ligesom dem, der ikke involverer sig nok, hvordan de gør det, så kan vi ligesom få udlignet de her forskelle. Men paradokset her er jo bare, at de også er årsagen. Ja, vi ved, og det er veletableret, at der er de her systematiske og vedvarende sammenhænge mellem forældrenes ressourcer og elevernes resultater. At børn er højt uddannede, og nu ved man også, at højt lønnede forældre de klarer sig bedst i vores uddannelsessystem. Men det vi ikke ved så meget om, det er altså samspillet imellem det, som skolen gerne vil have forældrene til, og forældrenes involvering. Hvordan forskellige forældre de oplever og håndterer samarbejdet, og det er derfor, jeg har kastet mig over det. Altså, hvad er det, forældre med forskellig social baggrund helt konkret gør forskelligt i samarbejdet, som er med til at producere de her forskelle? Den måde, som jeg kigger på samarbejdet på, for vi har jo alle sammen noget særligt, vi interesserer os for, den kan forstås, eller ses lidt sådan her. Det er ligesom en linse, jeg lægger hen over det. Jeg kigger på det som sådan to puslespilsbrikker, der skal helst passe rigtig godt sammen. Hvis man tænker, at skolen er på den ene side, og forældrene er på den anden side, så skal de jo allerhelst gå helt perfekt i hak, for at samarbejdet det kan køre helt optimalt. Så jeg har sådan et dobbeltblik, hvor jeg ikke ligesom kun kigger på, hvad der sker derhjemme, eller hvad der sker i skolen, men prøver hele tiden at se, hvordan samspillet det er. Det er et blik, hvor jeg helt specifikt er på udkig efter ulighed og forskelle, og på, hvordan skolens involvering af forældre den kalder på ressourcer. Altså for eksempel, hvordan den kalder på forældres uddannelseskompetencer, andre faglige, boglige kompetencer, tid, penge eller måske endda et særligt forældreskab. Og så på den anden side, hvordan forældrene har muligheder for, eller måske netop mangler muligheder for at aktivere de ressourcer. Når vi snakker om forældres forskellige måder at indgå i samarbejdet på, så er det rigtig vigtigt at være opmærksom på, at den vægt og og betydning, som man tillægger uddannelse, og særligt det her med læring, jo, som er kommet til at stå så centralt, altså den vægt, man tillægger det i opdragelsen, eller hvordan man forventer, at ansvarsfordelingen imellem skolen og forældrene skal være, den hænger ofte sammen med den sociale baggrund. Og inden for den gren af forældreskabsforskning, som beskæftiger sig med klasseforskel i opdragelse og familieliv, der er der sådan nogle ret veletablerede forskelle, som jeg lige vil præsentere jer for. Det er sådan en helt typisk forskel imellem middelklasse og arbejderklasseforældre, eller højtuddannede og lavtuddannede. Og der kan man altid indvende, at det er alt for grove opdelinger at arbejde med, eller de ikke fanger alle nuancerne, men det er sådan set heller ikke min pointe. Det er, at de meget godt beskriver sådan et stort billede og nogle hovedtendenser, som altså er blevet vist mange gange. Det er også nogle sådan grundlæggende forskelle i, hvordan man tilgår opdragelse. Og det er forskelle, som jeg også, som også var til stede i min undersøgelse.
Det første, det er, at der er mange studier, der har fundet, at middelklassen har sådan et intensivt og involveret forældreskab. Man ser barnet som, som et potentiale, som man skal være med til at udfolde, som et grænseløst potentiale også. Og der, og middelklassen har ofte meget fokus på læring og, og udvikling. Det står i kontrast til arbejderklassen, som i større grad ser det som deres opgave at støtte barnets udvikling. Ikke så meget at skabe selve udviklingen, men at støtte den. Måske bare med kærlighed og omsorg og gode fysiske rammer. Den amerikanske sociolog Annette Leroux har også vist, hvordan middelklassen har sådan en særlig forbundethed med skolen, mens at arbejderklassen i højere grad ser skole og hjem som adskilte sfære. Og det er noget, hun forklarer med, at middelklassen jo ofte har andre job, hvor arbejde og familie sådan flyder lidt sammen. Men det er også en vigtig distinktion at have med sig, når vi tænker på, hvordan forskellige forældre de indgår i det her samarbejde. Så er der de norske sociologer, Helene Aarseth og Berit Borden, som begge to tematiserer, hvordan middelklasseforældre og arbejderklasseforældre, deres opdragelse, det udgår fra forskellige syn på, hvad som er det gode liv som voksen. Altså ser man ligesom for sig, at ens barn skal have forløst sit potentiale og finde sin indre passion og have en fantastisk karriere, eller ser man for sig, at det gode liv, det er at få et godt og sikkert job, og noget, der i højere grad måske handler om familien eller relationerne. Igen nogle norske sociologer, Stefansen og Farsted, som snakker om, at opdragelse handler om, hvilken verden og hvilken fremtid man er i gang med at forberede sit barn til. Og de har ligesom vist, at middelklasseforældre de har sådan en tendens til at se på, altså at verden er fuld af muligheder, der er en stor global legeplads, som barnet skal forberedes til, og fremtiden er på en måde lys og åben. Mens at arbejderklasseforældrene, som de snakkede med, i højere grad så verden som lidt mere skummelt sted, som man siger på norsk, som de på en måde skulle forberede barnet til at kunne begå sig i. Altså man skal også passe lidt på, og verden er ikke på samme måde fuld af ubegrænsede muligheder. Ja. Det her med, hvilken verden og fremtid, som man er i gang med at forberede sit barn til, det kommer også til udtryk hos de forældre, som jeg talte med. Og her der er det Simons mor, I skal møde fra Blå Klasse. Hun sagde for eksempel, at jeg ville jo ønske, at han kunne blive læge og sådan noget, men jeg tror bare ikke, det er den vej, han tager. Jeg tror, han bliver håndværker eller et eller andet. Og det synes jeg er fint nok. Det er de mænd, han kender, min far og sådan noget. Det er ligesom, hvad han kender til. En anden mor i samme klasse, Christians mor, hun talte om Christians fremtid på en helt anden måde. Altså det var det her med, at altså, verden stod åben for Christian. Det var ikke til at sige, hvad det endte med. Alt var på en måde muligt i hendes optik. Hun sagde, at lige nu så meddelte han, at han vil være arkitekt. Og indimellem så siger jeg, du skal bruge det i gymnasiet. Og så siger min mand, at du skal ikke beslutte, om han skal på gymnasiet. Og nej, det skal jeg ikke. Jeg har bare et håb om, at han går den vej. Og det her, altså min pointe med at vise dem, det er, at altså det her er jo meget to forskellige verdensforståelser eller fremtidshorisonter, som man møder skolens krav om involvering med. Fordi at hele ideen om, hvad skolen skal gøre godt for at føre til, og hvad der udgør det gode liv som voksen, det spiller jo sammen med den betydning, som man tillægger uddannelse og skole. Og det er noget, der påvirker, om det for eksempel er helt åbenlyst, at man selvfølgelig skal tjekke sit forældreintra hver dag og hjælpe aktivt til fra sidelinjen. Og det er så det næste, jeg vil vise jer. Det er nogle eksempler fra min undersøgelse på, hvad det så er for nogle krav, der kommer her på forældreintra. Og jeg har valgt to eksempler ud af rigtig, rigtig, rigtig mange. Og det første, det er fra Blå Klasses opslagstavle på forældreintra, som jo er sådan forsiden, man kommer ind på. Der står: information til juletravle forældre. På tirsdag, så tager vi endelig diktat nummer 5, ærnet. Så husk at øve eller genøve den til den dag. Onsdag skal vi lave en opgave, hvor børnene skal bruge et fotografi af sig selv, fra et tidspunkt, hvor der sker noget særligt for dem. For eksempel en fødselsdag, tivolitur eller rejse. Torsdag starter vi på en opgave, som afslutter hele første kapitel i Fandango-bøgerne om personkarakteristik. Opgaven skal gøres færdig derhjemme og skal skrives med den flottest mulige håndskrift. Opgaven skal være færdig til den 17. i 12.
Ja, altså som I kan se her, så var der ikke tale om overfladisk involvering på forældreinter. Man kan sige, at det, der kendetegnede den, derimod var, at den var meget detaljeret. Og det skal siges, at det var jo i gennemsnit i min undersøgelse hver anden dag, at der kom noget til forældrene på forældreinter. Det kunne være et opslag som det her, men det kunne også være meget andet. Det kunne også være... Nej, det kommer jeg ind på senere. Det her, det lægger jo op til ligesom hands-on involvering. Det er ikke sådan at følge med overordnet, om det går nogenlunde for barnet. Det er, der er noget at holde øje med tirsdag, torsdag og fredag. Og der er også en af opgaverne, hvor at forældrene skal hjælpe til med at finde et foto. Som, altså, opgaven er ligesom afhængig af, at forældrene hjælper til. Ja, og det er de også afhængige af, fordi elever på indskolingstrinnet, det var en anden og en tredje klasse, altså man kan ikke forvente, at de kan holde styr på information som det her. Så informationen kunne komme her på opslagstavlen, det kunne også komme mange andre steder i forældrene, så det kunne være som beskeder, breve, dokumenter, og så er der de her udførlige ugeplaner, som mange måske kender. De kunne være på op til 2 sider, som detaljeret beskrev ugen, der var gået, og ugen, som kom. Helt ned ligesom i sidetal til hvad man har for, og hvad man arbejdede med. Og på den måde, så blev forældrene ofte delagtiggjort i læringsforløb og i læringsmetoder. De blev opfordret rigtig meget til at læse med barnet, tale om læsningen, tage tid på læsningen, øve tabeller, engelske ord eller snakke matematik med barnet, bare som nogle eksempler. Og det er det her med det digitale. Det er en helt anden historie, men noget af det, som det er rigtig velegnet til, det er jo det her med, at man lige kan sende sådan et opslag her. Man kan lige tilføje lidt ekstra og komme med nogle af de her velmente opfordringer til læringsaktiviteter. Og det får I lige et eksempel mere på. Det er fra grøn klasse. Her har matematiklæreren fundet noget. Jeg har fundet en norsk hjemmeside med matematikopgaver. Skriv multi-NO, og så kommer den frem. Klik på netopgaver, bla bla bla. Det er faktisk en ganske god side med lige så gode opgaver at til med norsk accent, smiley. Der er en del, som har været inde og lave opgaver på matematikfæsser, som så er en anden matematikhjemmeside, man kan lave noget på. Og det er rigtig fint, men der er også en del, som ikke har været derinde, så derfor har jeg forlænget muligheden for at løse opgaverne på siden til fredag den 20. 12. Så igen et godt eksempel på, hvordan skolen forsøgte at involvere forældrene aktivt i læringen. Man skal sætte sig ned og gå på de her nettider, måske skal man også oversætte lidt fra norsk. Den måde at involvere forældre på lægger også op til en særlig måde at være forældre på. Og man kan sige, at skolens idealforældre, i mit materiale i hvert fald, det var en, som var konstant opmærksom på den her informationsstrøm, som også stod til rådighed for den, som altså, holdt sig informeret, og frem for alt handlede på informationen. Så det var en, der tog ansvar, og som var aktivt deltagende i både læring og i trivsel. Men det forudsætter nogle ressourcer. Det forudsætter, at man har tid, at man har det her overskud, som Dil hun også snakkede om, både i hovedet og i tid, og måske også økonomisk nogle gange. Det kræver, at man har lyst og vilje til at forbinde skole og hjem, altså at man ikke synes, der skal være den her grænse for skolen, men at man byder det velkommen, det her. Det kræver et læringsorienteret forældreskab, hvor det ligesom at sætte sig ned og gå ind på de her hjemmesider med barnet, det faktisk også er en plausibel aktivitet i hverdagslivet. Det var det ikke for alle forældre, som jeg snakkede med. Og når jeg kiggede på forældrenes, nu er vi over i den anden puslespilsbrik, når jeg kiggede på, hvordan forældre de oplevede og håndterede de her krav fra skolen, altså hvilke handlinger, som der kom ud af det, så jeg, at det var meget forskelligt, og at forældrene havde det, som jeg har kaldt for forskellige praktiske involveringsstrategier. Det er 4 kategorier, som jeg udviklede i min analyse, som er sådan et udtryk for et mønster af forskel i materialet, hvor forældrene de ligesom, de klumpede sig sammen i nogle grupper, 4 grupper, som sådan agerede relativt ens. Der var forældrene, som benyttede sig af forkantstrategien. Det var dem, som altså var allermest involveret, og som var mest sådan foregribende i deres måde at involvere sig på. Så de gjorde alt det, de skulle og blev bedt om,
og også alt, hvad de kunne. Det vil sige, at nogle gange så gjorde de faktisk også lige lidt mere, så de overgik sådan skolens forventninger. Forældre, som benyttede sig af sorteringsstrategien, det var også meget pligtopfyldende forældre, men de var lidt mere sådan sorterende i information og aktiviteter, og de udvalgte det, som de syntes var vigtigt. Så de var sådan en anelse mere loose. Forældre, som benyttede sig af overlevelsesstrategien, det var forældre, som også rigtig gerne ville være pligtopfyldende, men som havde flere problemer med at være det. Og deres involvering, den bare sådan mere præg af at forsøge at overleve i den her informationsstrøm og i kravene, sådan prøve at holde hovedet over vandet. Forældre, der benyttede sig af distanceringsstrategien, var ikke de mest involverede, det var faktisk de mindst involverede. De håndterede skolens krav ved simpelthen at lukke af for det og også gøre modstand mod skolens involvering af dem, selvom at de godt vidste, hvad der blev forventet. Det var ikke, fordi de ikke var klar over det. Ja. Analysen den viste, at der var en tydelig sammenhæng mellem forældres uddannelse og deres involveringsstrategi. Og det er vigtigt for mig at sige, at jeg havde ikke sat mig ud for at se, hvordan gør de højtuddannede og hvordan gør de kortuddannede. Det var noget, jeg så bagefter. Jeg så, at der var det her mønster, og så bliver det ret sådan tydeligt, at uddannelse har så stor betydning for, hvordan praksisen ligesom passede sammen med skolens krav. Man kan faktisk sige, at der gik sådan en skillelinje i materialet, hvor at forældre, som benyttede sig af de øverste to strategier, de havde enten en mellemlang videregående uddannelse, eller en lang videregående, eller derover, mens forældre i de andre to kategorier havde kortere eller ingen uddannelser. Så dem, der lå op på oversiden af den røde streg, det var altså dem, som gik mest på forældreintra, gerne dagligt, og som brugte den her information mest i hverdagen. Det var dem, som fik øvet den der diktat og gået ind på matematikfester for eksempel. Det var i øvrigt også dem, som var mest involveret i alle de andre skolehjemspraktikker, altså forældremøder, skolehjemssamtaler, og som var meget aktive i trivselsudvalgene. Og forældre i de andre to kategorier, de involverede sig som sagt noget mindre. Og det, som karakteriserede dem, var, at de talte om flere problemer med ligesom at leve op til det her ideal om at involvere sig. Den her skillelinje, den har så også nogle paralleller til det der forskning i forældreskab, som jeg viste jer tidligere. Altså, der er en tendens til, at forældre, som brugte de øverste strategier der, at de også havde det her intensive forældreskab, hvor det handlede meget om at udfolde barnets potentiale og få så meget læring ind i opdragelsen som muligt. Mens at jeg mere så, at forældre i de andre strategier, de prøvede at trække den her grænse omkring altså familien, at skolen ikke skulle ind og fylde så meget. Der var også mange andre paralleller, men det skal jeg ikke gå så meget ind i. Det viser så også, at forældre i den øverste kategori, forkantskategorien, det var de mest involverede forældre i materialet. Og udover at have lange uddannelser, så havde de altså også de højeste indtægter i materialet. Og det er jo lidt interessant. Jeg kan ikke sige noget om, hvorfor det var sådan. Man kan sige, at det stemmer meget godt overens med de nye undersøgelser, som viser, at forældrenes indtægter begynder at påvirke elevernes afgangskarakter i skolen. Og der er også en norsk sociolog, Helene Aarseth, som spekulerer lidt i det her. Hun har fundet det samme og siger, at det er måske det her med test- og målregimet, vi har i folkeskolen i dag, at det måske passer særlig godt sammen med en særlig type forældre, som køber ind på den her logik og som er gode til at afkode skolens værdier og krav. Ja. Nu skal jeg vise jer nogle eksempler på, hvordan de her forskelle i strategierne, de sådan helt konkret kom til udtryk i det, som forældrene fortalte mig. I de her tilfælde har jeg valgt noget ud, der handler om forældreintra, og især ugeplanerne snakkede vi om. Elias' mor, hun fortæller, at en af os tjekker den altid om eftermiddagen, for at sikre os, at de har lavet deres lektier. Og en af os, altså det vil sige faren, tjekker den altid om morgenen, for at være sikre på, at de husker de ting, de skal til den dag. Øve engelsk, det kan være noget, man kan gøre, mens man lige gør andre ting. Så kan man sige, giv mig lige ugedagene, eller giv mig lige nogle farver. Jeg synes, det er fint nok, at engelsklæreren lige husker os på at øve. Så gør man lige det.
Jeg er en af dem, der er akademiker, så det er vigtigt for mig, at de følger med fagligt. Elias' mor og far, de har altså lavet nogle rutiner for at håndtere den her informationsstrøm, hvor de har delt opgaven imellem sig, og sådan, at de også var helt sikre på, at de ikke missede noget. Det var noget, som de her forkantsforældre var meget optaget af. De ville ikke misse information. Og ved hjælp af de her rutiner, så fik de jo også flettet skolearbejdet ind i familielivet, hvilket også indebar at imødekomme de her opfordringer om at læse eller øve tabeller eller engelsk, som hun nævner her. Og det var fuldstændig uproblematisk for dem. De var højtuddannede begge to. Altså, så gør man lige det, som hun siger. Det var ikke noget at snakke om. Så når skolen bad om faglig assistance, så var det helt i tråd med, hvordan hun også selv så sin opgave som forældre. Her blev det at følge op på ugeplanen og følge med i den en helt sådan naturlig forlængelse af de værdier, som hun i forvejen navigerede efter som mor. For Noras forældre, som er fra grøn klasse, og det næste eksempel kommer fra, der kunne al den faglighed og pligt dog godt blive for meget. Noras mor siger, at vores opgave som forældre, den der opdragelse, den der kerne, det er den, der skal være i orden. Så kan uddannelse og oplæring og alle de andre ting komme ved siden af. Men kernen, den skal være i orden, ikke? Så tænker jeg, han skal nok lære at læse. Han skal nok lære alle de ting og komme igennem en uddannelse. Jeg har heller ikke været så god i skolen, men jeg er da kommet langt alligevel, ikke? Så Noras mor, hun talte mere om, at det var stressende at skulle indarbejde alt den her læring i familielivet. Det var et pres altså at nå på den korte tid, man havde sammen som familie. Hun vægtlagde meget mere, at et godt familieliv og et godt børneliv, det var noget andet og mere end skole og lektier. Der skulle også være plads til sport og bare sidde på sofaen og kramme, som hun sagde. Hun indrømmede, at de indimellem havde prioriteret sådan nogle formålsløse aktiviteter højere end lektier. For det var vigtigt, at der var plads til det her samvær uden bestemt formål. Her kan man også se lighedstræk til nogle af de opdragelsesstrategier, som den norske sociolog Berit Brohden hun finder hos forældre med kort uddannelse. Hvor man nok er pligtopfyldende, og man synes, at uddannelse er utrolig vigtigt. Og det er det jo, fordi man mener, at man kan slet klare sig, hvis man ikke har en uddannelse. Men i forhold til de her akademikerforældre, der adskiller de sig ved det, og ligesom synes, at det kan godt blive for meget med alt den pligt. Der er også en grænse for, hvor meget man skal leve op til, og man skal huske, at det gode liv, det også er et relationelt projekt, som de siger. Altså det handler også om familie og venner osv. Og hvor Noras mor, hun konsekvent omtalte ugeplanen som klasselærerens, hun sagde hele tiden, det er hans ugeplan, altså en tryk på hans. Så var der forældre, som så det så meget som deres naturlige opgave som forældre at hjælpe til med det faglige, at de snakkede om vi, når de omtalte det at lave lektier. For eksempel Christians mor her. Ja, jeg bruger ugeplanen som information til, hvad skal Christian lave? Hvad har de for i den uge, der kommer? Så tager vi lige bogen frem eller hører Christian. Hvad var det egentlig, I havde der i dag? Jeg savner faktisk noget mere matematik. Noget information om, hvis man gerne vil noget. Der er nogle ting, det er jeg bare helt sikker på med Christian, at det er noget, vi skal øve. Det er det her, vi skal have læst. Så Christians mor var i modsætning til Noras mor ikke optaget af det her med, at der skulle skabes frirum fra skolen. Tværtimod, så søgte hun ligesom at integrere så meget læring som muligt. Måske hang det også sammen med, at hun mestrede det. Det var hun rigtig god til, og hun syntes, det var hyggeligt. Det var en kilde til noget hyggeligt samvær med Christian. Så hun ønskede den her tætte relation til skolen, som godt måtte være grænseløs. Hun ville, som hun siger her, gerne have noget mere information faktisk. Og hun opsøgte også selv undervisningsmaterialer til Christian, som hun selv gik ud og fandt på nettet. Og hun synes, at ugeplanen var et uundværligt redskab i hverdagen. Hun sagde faktisk, jeg kan slet ikke leve uden. Så ja. Simons mor, som er en mor i den samme klasse, blå klasse, hun talte noget anderledes om intra- og ugeplan. Hun sagde, det er ikke mig, der går i skole. Det er Simon, der går i skole. Er jeg for ham, når han har lektier? Er jeg, når han vil spørge mig om nogle ting? Er der til forældremøder og julehalløj og sådan nogle ting? Men lige frem at skulle bruge 15-20 minutter om aftenen på at sidde og finde rundt i det der forældreintra, det synes jeg er for meget. Her ser vi den der grænse mod skolen. Altså, hun tager ikke ansvaret på sig. Det er altså ikke hende, der går i skole. Hun sagde også, vi har gået i anden klasse. Det gider vi da ikke igen.
Men og man kan jo godt lidt forstå hende, vil jeg sige, men problemet var, at det fik nogle konsekvenser, fordi Simon jo netop var afhængig af, at moren tog ansvaret på sig, og at hun fulgte med. Det så jeg til hans skolehjemsamtaler, hvor at det kom frem, at han var kommet bagud, fordi hun ikke fulgte med, så var han simpelthen ikke med fagligt set. Der var også noget andet. Han blev utryg, fordi han ikke vidste, hvad der skulle ske. Altså det at følge med, det er også at forberede barnet på, at i denne her uge, så er der tur på torsdag, idræt er rykket til om mandagen og sådan nogle ting. Så det vidste han ikke, og klasselæreren Birgit var ærligt talt lidt irriteret over det, så altså, det var reelt skæld ud. Hun fik moren til den skolehjemsamtale. Birgit sagde, han er en lille dreng, han kan ikke gøre det her ting selv, I skal gøre det sammen med ham. Så blev det ligesom skåret ud i pap. Det vidste moren sådan set godt, men der var nok flere ting, som gjorde, at hun distancerede sig fra skolen. For det første så havde hun haft en frygtelig skolegang selv og skiftet skole 11 gange. I det hele taget havde hun levet et hårdt liv, og hun var nu en relativt ung mor, alene med to og gravid med nummer tre, da jeg talte med hende. Og så synes hun, det var rigtig svært at undervise Simon, som hun sagde, så, og være med til de her læringsaktiviteter. Det blev bare til frustrationer. Altså, hun vidste ikke, hvordan hun skulle indtage den der pædagogiske rolle, hvor man ikke bare giver svaret, men hvor man ligesom motiverer og skaber noget læring. Jeg er jo ikke uddannet lærer eller noget som helst, som hun sagde. Så hvis vi vender tilbage til mine puslespilsbrikker, så er der i en ulighedsoptik noget med den opdragelse, som skolen forudsætter og anerkender i involvering af forældre, som passer godt til nogle forældre, men langt fra alle. Et samarbejde, som forudsætter en overvågende, læringsorienteret opdragelse, det passer godt sammen med forældre, der er på alerten, som den norske sociolog Kari Stefansen, hun siger, snakker om, hvordan forældre, det her middelklasseforældre, de har nogle særlige antenner for alt, der rummer et læringspotentiale. Så man kan sige, at samspillet det er jo velfungerende, når det, som skolen den kræver og forventer, det passer godt sammen med forældrenes forventninger, deres opdragelsesprojekt, deres hverdagsliv og deres kompetencer. Men i alle de her gode politiske intentioner om at få alle mere involveret og bidrage til læringen, der synes der at være sådan en blindhed overfor, at mere involvering jo uundgåeligt betyder flere krav. Og det ser i min forskning ud til at vanskeliggøre og skabe et pres for de forældre, som vi jo allerhelst vil løfte med samarbejdet. Og i den skolehjemsamtale, jeg fortalte om her med Simons mor, der siger læreren til sidst til hende, at hun kunne jo tage at vise noget omsorg for Simon ved at hjælpe ham med skolesagerne. Og det fik mig til at tænke på, at der blev blikket sådan rettet mod hendes opdragelse. Det var det her med institutionsdeterminismen, hvorfor vi ikke har den. Altså blikket bliver rettet mod hendes opdragelse og ikke mod de institutionelle krav, som der møder hende. Og så mister vi også blikket for, at det at støtte sit barn i skolen i dag, det er et relativt omfattende arbejde, som kan være svært at integrere i hverdagslivet. Så kommer det let til at handle om god moral eller om at tage sig sammen, som flere har været inde på, om at ville støtte op om skolen eller ikke at ville, og om man forældre eller som forældre hele tiden kan gøre det bedre, sådan som Helle Thorning-Schmidt hun også var inde på. Og nu er jeg nået til den sidste, jeg ser. Du har rejst dig. Dil, hun snakkede jo før om forældredeterminismen, og jeg vil også slutte af med den. Det her med, at alt, hvad børn gør, det tilskriver vi forældrene i dag. Fordi det, som forældredeterminismen den også gør, det er, at den individualiserer det sociale og det strukturelle. Og sociologen Frank Furedi, som er ophavsmanden til begrebet, han siger, at der også er sociale problemer, som tidligere blev tilskrevet samfundets fejlen, i stigende grad nu tilskrives forældrene. Derfor så minder han os om, at how parents behave is informed by the cultural, moral and social influences that bear down upon them. The values they transmit to their children are not their personal property. They appropriate them from everyday life in their community. Så opdragelse er med andre ord strukturelt betinget, og det må vi ikke glemme i forhold til skole-hjem-samarbejdet, hvor vi også skal turde spørge, om det er realistisk at få alle forældre til at engagere sig i diktaten til på tirsdag, snakke om læsning med barnet eller gå på matematik-hjemmesider sammen,
eller i det hele taget arbejde med hjemmelæringsmiljøet, som det nu bliver kaldt. Jeg tror måske ikke altid, at skolen gør sig helt klart, hvordan de krav og forventninger om deltagelse, der rettes mod forældrene, de virker ind sådan helt konkret i familiernes hverdagsliv. Eller hvordan det spiller sammen med forældrenes opdragelsesstrategier. Og hvad der egentlig skal til af tid, overskud og kompetencer for at assistere barnet i det daglige. Og derfor er det så vigtigt, at vi husker også at tænke de her forskellige forældreperspektiver ind i samarbejdet. Ja, og så vil jeg jo anbefale Foradys bog, som også fås på dansk, med den lidt mærkelige titel Forældrefælden. Men det hedder den altså. Til alle, der har lyst til sådan at blive udfordret på nutidens gængse forståelse af, hvad forældre egentlig kan holdes ansvarlige for. Det var det. Tak.